Hvis vi bliver for balladen ind, er du sød at åbne begge døre? Ja, så vi kan komme ud på noget. Hvis vi bliver angrebet, ja. Så skal vi bare ud. Eller skal vi have spadet siderne af? Ja, så skal jeg hoppe ned. Det er det. Når, hvis vi ikke når ud og bussen bliver angrebet og dørene er åbne, så ryger vi ud. Okay? Ja, det er en aftale. Ja, aftale. Og vi stormer lortet, hvis vores bus bliver angrebet. Ja, fandme da, mand. Så rykker vi ud og forsvarer. Ja. Hørt. Ja, bussen skal sgu ikke angrebes. Så kører vi. I don't see any logic in Så laver en move. Det virker ikke helt som om, de har styr på noget. Det er helt så kommer vi ud. Ja. Giv den peber og sluk den ihjel med stavene. Har de ikke guns, eller hvad er de kan? Ja, brug den den. Knibler, peber, Eller giv os pistolen, så skal vi sgu nok skyde den. Oh, look at the fucking standing there, the Negro with the comments. Jeg føler sig lidt. Fange hende i. Fuck you too! Jeg er bare blevet siddende der. Så går det godt. Hvis man kan blive visiteret. Ah, it's Somalian. Så fik Yeah, you too, man. You can tell he's got a floating face. Hey, Jeg kan ikke se alle problemer med at få folk væk. De bare begynder at skyde væk. Bare skyde op i luften, så skal de nok leve. Skyde efter dem, for den sags skyld. Fuck your mama, yeah, man. Fucking perker, man. Fuck din luder profet, man. come back. Fuck off. Bloody cunts. Fuck you. Hvis der er nogen, der hopper foran bussen, bare kører ham ned, mand. Come on, then! Come on! Fuck yeah! Kom! Ja, for svin, mand. Så kom der herhen. De springer sig i luften, mand. Det er dumt at løbe ud nu. Vi skal kaste og sætte noget på ruden. Fucking police is doing nothing. Alle så testen dog, de er bare sorte, mand. Fucking luder, mand. For jo længere tid vi har, Jeg troede, vi skudde den her bus. og prøv, hvis vi går ud nu, så bliver vi alle sammen andre. Fløjt, bro. Svendsen. Ja, det er godt. Så kom. Ja, fuck din mor, mand. Jeg smører alle sammen luder, mand. Lige ud, landet ud igennem benet. Det har jeg lige gjort, jeg lige kastet en dumme. Det var nervøst sådan der, det var nervøst. Hvorfor fanden kører han ikke, man? Det er sgu da dumt at holde her. Altså, jo længere tid vi holder her, jo mere... Det skulle have regnet nu, da vi kørte herop mod. Vi kunne have tænkt sig selv til at pip, piven. Hvad har det? Ja, baby! Din mor er en luder! Drop inside. Åh, bæluder. Hvad er der ikke noget brugbart heroppe? Ja, stop det der! Hey, I skal ikke bange på vinduerne! Lad være at provokere. Hvor langt skal jeg frem? Kør!
for helvede! Kør! Kør! Kør nu for helvede! Kør nu med jer, mand! Hvis nu er med jer, mand! Hold nu kæft, mand! Fucking luder, mand! Fuck, man! Fucking perk! No surrender! No surrender! Did you get glass in the face? I was on the face. He's going his window. Hold kæft, de fatter jo ikke noget, de panser der. Hvad siger du, Philip?